der vil jeg gerne bede dig om at trække samtlige restriktioner tilbage og åbne landet, så der kan blive lift all restrictions in Denmark and open the country, so we can get not asking. It's a order. Peace in the country, so we can get delete all restrictions. And I'd like to ask you to the Prime Minister, Mette Frederiksen. I'm not asking. It's fred og fordragelighed. Jeg gentager mig selv, men det bliver på engelsk. Dear Prime Minister, Mette Frederiksen. På baggrund af situationen i København og Danmark lige nu, der vil jeg gerne bede dig om at trække samtlige restriktioner tilbage. Jeg har ikke set den video, jeg ved ikke, hvad der er. Så er fred og fordragelighed. Jeg gentager mig selv, men det bliver på engelsk. Dear Prime Minister, Mette Frederiksen, I would like to ask you to delete all restrictions in Denmark and open the country, so we can get peace. And I'm not asking. It's så det var sådan. Hvad er det, der gør det? Hvad er det egentlig? Vi boede ikke sammen, det er ikke så meget kontakt her. Jeg er sådan lidt. Men jeg er også, altså. Belægning på billetterne, ikke? På plads, uh-huh. På pladsbillederne. Det vil sige, at der er 30% ledige pladser. Uh-huh. Jeg kunne godt tænke mig, at DSB fra nu af, inden for næste time, også indfører 4 nødpladser. Altså 4 sæder på hver afgang, hvor at man så kan få en nødpladsbillet ud over de 70%. For der er nogen, der sidder i den ene ende af landet, som jeg selv, og skal passe en Alzheimer syg i den anden ende af landet, i Helsingør. Jeg sidder i Aalborg og skal rejse til Helsingør, og jeg kan ikke få en pladsbillet. Nej. Hvad synes du om den idé? Det er jo ikke den første, jeg kommer med. Det er nummer 7 i rækken. Ikke? Jeg har blandt andet også prøvet at indføre ideen om, at man kan flette pladsbilletter. At computeren kan flette en pladsbillet fra Aalborg til København. Fordi at man sent ude, så er det jo svært at få hele strækningen, kan man sige. Ikke? Og jeg kan blive ved. Jeg kunne måske også blive ansat i DSB.